her, det er en, det er en gård fra 1786. Her har vi boet i siden 93. Og de sidste tre år, der har vi faktisk drevet et lille gårdbryggeri. Så udover det er en gård, så er det faktisk nu et gårdbryggeri. Her, der laver vi jo øl efter lidt sådan lidt efter gamle teknikker. Lidt på den simple måde, men vi laver alligevel rigtig meget øl. Det er et levebrød, vi prøver at lave ud af det her. Og så laver vi sodavand, og så har vi også en café, så vi laver også en lille smule udskænkelse og restaurationsarbejde. Vi har også koncerter, og vi har mindre musikarrangementer, og så har vi lidt nogle lokale kom sammen også, hvor der er nogle lokale små musikere, der sidder og spiller lidt, og så hygger vi lidt. Og så har vi selvfølgelig, som en meget stor del af det, det er, at vi har en hel masse ølsmagningsarrangementer, det vil sige selskaber og grupper, der kommer på besøg her, for at se, hvordan man laver øl, når man ikke er rigtig klog, som vi ikke er. Og smager det godt, og kan det bruges til noget? Og så kommer de herfra med en lille god hyggeoplevelse. Har I smagt den alle sammen? I kan godt smage, den er ikke sådan meget svært drikkelig. Nej. Og derfor er den også lidt farlig, for der er faktisk 7,2% i. Den er lidt lumsk, ja. Og jeg lover jer for, man skal ikke have ret mange glas af sådan noget der, før man bliver ret forfalden til den der slags øl der. Fordi det der humle der, det gør et eller andet ved en. Og når man drikker sådan lidt mere af det, lidt mere end godt er, så får man faktisk en lille bitte smule sådan kløe, fordi humle den er meget, meget stærk. Og hvad er så for øl, folk smager, når de på besøg? Her, der koncentrerer vi os meget om at lave meget sådan let drikkelig øl. Det vil sige, vi er ikke ude i den der meget stærke og tykke sorte typer. Vi er meget sådan, vi laver en rigtig god lys øl, der er godt humlet, men meget frisk og let drikkelig. Og det er meget det, vi går efter, det er, at du og jeg skal kunne sætte os ned, og skulle kunne drikke et glas øl. Vi behøves ikke at opleve, ej hvor er den tyk, ej hvor er den mørk, ej hvor er den fantastisk, ej hvor er den stærk. Det skal bare smage rigtig godt, og så skal du have lyst til et glas mere. Skål. Tak. Nu er Nationalparken er stadig meget i sin, hvad skal man sige, sin ungdom og sin pubertet og sådan noget. Lurer mig om ikke om nogle år, så har vi fået lov til at gå op og hente noget lyng op i Nationalparken mod alles forventninger lige i dag, fordi det er jo selvfølgelig fredet område meget af det. Muligvis kan man få nogle tilladelser til, og så kan jeg genopleve det med at lave øl, hvor man krydrer det med lyng, som man har jo meget gjort i Skotland i gamle dage. Og så vil jeg få et produkt, der egentlig ville være et nationalparkprodukt, altså ikke nationalpark øl, fordi jeg synes måske, man skal passe på mere, men det er en øl, der er lavet på nationalparkens præmisser og i nationalparken, men på vores bryggeri. En dag, da min gode ven han ringede og sagde, at han havde drømt, at mig og min kone vi stod herude og bryggede øl, og der kom besøgende og sådan noget, der så jeg det faktisk lidt for mig. Og jeg så også for mig, det var egentlig mere tænkt som et pensioneringsprojekt, kan man sige. Når vi var færdige med at dyrke vores erhvervsliv, ja, så kunne vi fortsætte vores bryggeri, som vi havde startet op af år. Altså ligesom brugt 20 år på at få løbet i gang. Ikke? Det er så bare gået meget, meget hurtigere,